Godt. Jeg har lovet at lave et par videoer, hvor jeg gennemgår den her sætning her. I kan jo lige pause videoen og lige læse den, hvis det endelig er det. Men gennemgår et bevis, eller en slags bevis for det her. Ikke? Det er jo ikke sådan super stringent, men det er så stringent, som vi gider at lave det. Så hvad drejer det sig om? Jo, vi har en anden, parameterkurve for en vektorfunktion, og vi kalder vektorfunktionen for RT. Og hvis vi så kigger på et eller andet punkt her, hvor vi herop til tidspunktet t, hvis den her vektorfunktion, den er differentiabel, og den afledede funktion, den afledede vektorfunktion, det er jo en vektor. Hvis den er forskellig fra nulvektoren, og nulvektoren, det er jo 0,0, ikke? Hvis den er forskellig fra nulvektoren, så vil der gælde, at denne her er mærke af t, det vil være en vektor, der er retningsvektor for tangenten i det her punkt. Så det er mærke af t vil være den røde vektor her, og den vil pege i tangentens retning. Og ikke nok med det, den vil også angive kurvens gennemløbsretning. I kan se på min tegning her af kurven, den løber jo faktisk denne her vej, og det passer med, retningen på den røde hastighedsvektor, kalder man også den der, eller man kalder det også for tangentvektoren. Nå, og det er på en eller anden måde det, jeg gerne vil bevise i de her videoer. Så lad os starte med at definere det, vi kalder kurvelængdefunktionen s af t. Og det her, det er ikke en vektorfunktion. S af t her er ikke en vektorfunktion. Så lad os lige kort snakke om, hvad det er, jeg mener med den. Så lad os nu indføre et eller andet. Vi kigger på et eller andet punkt. Vi sætter t lige med til 0. Og så kigger vi på r af t 0. Og det giver mig et eller andet punkt på parameterkurven, der ligger her. Og så kigger jeg så på et senere tidspunkt. Der kigger jeg på. Nu er t lige med t, ikke? Så nu kigger jeg så på et eller andet senere tidspunkt. Så kan jeg definere denne her s af t. Den kan jeg definere simpelthen som kurvelængden, som den kurvelængde, der er fra p er til 0, og så når man følger parameterkurven. Længden her, hvis man var en lille myre, der gik her, så længden af den afstand, man har gået, den længde der, det kalder vi s af t, og det er det, jeg mener med kurvelængde funktionen.